Godt. Den anden video var åbenbart ikke nok, så jeg går lige videre med... Skal lige have den der væk. Den anden video var åbenbart ikke nok, så jeg går lige videre herude, hvor jeg tager den der næste sætning og forklarer det lige. Fordi derinde er det mærkeligt nok. Tre krydser, tre bolle. Og når det er tre krydser og tre bolle, så er det jo sådan set lidt anderledes i forhold til det, manden havde forklaret ja, på video. Han snakkede nemlig om to gange krydser og to gange bolle. Men vi tager det lige stille og roligt, og så forklarer jeg jer det og hjælper jer med at sætte krydser og kommer her. Sætningen hedder, de, jeg begynder ved de, for det var et stort bogstav, som jeg sagde i første video, de havde kørt i bilen i 3 timer, og Mads var så træt, at han lagde sig til at sove. Jeg tror, I er enige med mig i, at den sluttede der, den sætning. Den nye sætning begynder med senere. Husk stort S. Men vi tager den her sætning herud og finder ud af, hvor kommaerne skal være, og hvad der er kryds og bold. Vi havde hørt om, at kommaer ofte sættes foran ord som og, fordi og hv-ord og så videre. Se på videoen derud, og den skal vi finde ud af herud også. Hvor det er. Det er den viden, vi skal bruge. Så I kan godt se den der video først, før I måske lytter til min. Måske var det bedre sådan. Men vi hjælper hinanden. De havde kørt i bilen i 3 timer. Det føles som om det er den første del af sætning. Vi finder kryds og bolle. Men spørg i den her del af sætning. Kan du sætte jeg foran de? Nej, kan du sætte jeg foran havde? Jo, jeg havde. Så det er din første bolle. Så en bolle under den. Og hvem havde? De havde. Så det er din kryds. Så vi har vores første kryds og vores første bolle. Vi går videre. Og Mads var så træt. Der er den næste sætning der. Den næste del af sætningen. Så spørger man sig selv, hvor kan jeg sætte jeg foran? Jeg kan sætte jeg foran hvad? Man kan sige, jeg var. Det var så din næste bold. Og her i denne tilfælde her, så er det Mads, der var. Så Mads er din kryds. Vi går videre til den sidste del af sætningen, hvor det står, at han lagde sig til at sove. Der slutter den. Den sidste del af sætningen, det er, vi finder ud af, hvor er krydset, og hvor er bolden. Man spørger igen sig selv, hvor kan jeg sætte jeg foran? Kan jeg sætte jeg foran et? Han eller lage? Jeg lage? Jo, jeg lage. Så der har vi vores tredje bold. Og hvem lagde sig til at sove? Han lagde sig til at sove. Derfor er han din sidste kryds. Lige kort hurtigt og finde ud af, hvor de to kommer skal være. Vi har hørt af manden, at foran og. Det er et bindeord. Ikke alle år skal være det, men denne år skal. Hvis du siger, at jeg kan lide is og kager, så skal det ikke være kommet det imellem. Men her i denne sætning er det et bindeord. Den binder to sætninger sammen, så den kommer foran år. Og næste, sidste komma, det er foran at, fordi at han ikke er en del af navneform. For eksempel at spise, at drikke, at sove. Når du ser dem slags ting i en sætning, så skal du ikke sætte en komma foran. Ligesom man siger på video. Men her er det bare at han, derfor en sidste komma der, nummer 2 komma. Så jeg håber, du fik lidt ud af det. Prøv lige selv lige at kigge på det videre. Er du tvivl, så kig på videoen, eller lyt til det her igen, hvordan den her blev lavet, som du nu, lige nu har lyttet til. God fornøjelse.